I 1951 vedtog Danmark en ligelønskonvention, der betød, at løn ikke måtte vurderes ud fra arbejdernes køn, men alene skulle vurderes ud fra arbejdets værdi. Selvom kvinder i gennemsnit har 4 år længere uddannelse end mænd, får de stadig op til 17% mindre i løn. Er du klar over, at det her er hverdag for flere tusind kvinder verden over? Når vi hører om voldtægt i medierne eller ser et overgreb på film, er det ofte et overfald i en park midt om natten. Et overfald, hvor gerningsmanden og offer ikke kender hinanden. Men denne type af voldtægter er dog sådan temmelig usædvanlige. Man ser dem ikke så tit. I 2014 var der kun 17% af dem, der henvendte sig i Center for Voldtægtsofre i Aarhus, som slet ikke kendte gerningsmanden. Og ofte er gerningsmanden en ven, en bekendt eller en kortere kontakt. F.eks. en mand, man møder i en bar eller til fest. Disse overgreb kalder man kontaktvoldtægter. 57% af de sager, centret var involveret i 2014, drejede sig om kontaktvoldtægter. Artikel 1. Alle mennesker er født frie og lige i værdighed og rettigheder. De er udstyret med fornuft og samvittighed, og de bør handle mod hver andre i en broderskabets ånd. Enhver har krav på alle de rettigheder og friheder, som nævnes i denne erklæring, uden forskelsbehandling af nogen art. F.eks. på grund af race, farve, køn, sprog, religion, politisk eller anden anskuelse, national eller social oprindelse, formueforhold, fødsel eller anden samfundsmæssig stilling. Artikel 7. Alle er lige for loven og har uden forskelsbehandling af nogen art lige ret til lovens beskyttelse. Alle har ret til lige beskyttelse mod enhver forskelsbehandling i strid mod denne erklæring og mod enhver tilkyndelse til en sådan forskelsbehandling.